Jeg har lovet min vægtløftnings- og gymnastikshold, at jeg vil vise lidt om håndpleje. Det er jo vigtigt, at vi tager os af vores hænder, og lige nu ser mine sådan her ud. Jeg har ikke taget mig så godt af dem på det sidste. Der er lige et hul der, den der bliver lidt tricky allerede, men er lidt for meget tyk hud. Når man er for meget tyk hud her, så river man hul på det, på pull-up bar og på vægtstænger osv. Så det jeg bruger her, det er bare den måde, der virker for mig. Ikke nødvendigvis, pas på fingeren, ikke nødvendigvis den, der virker for alle. Nogle bruger slimer, nogle bruger sandpapir osv. Men jeg bruger sådan en her, en hudhøvl, den kan købes i Matas, og de her, de er udskiftelige. Så det ser bare sådan ud. Jeg tror, at vi kommer lidt tættere på. Kigger på den her. Jeg gør det altid efter jeg har været i bad, så er det lidt blødere det her hud her, og så får man ikke sådan nogle hakker i det. Så det ser sådan set bare sådan her ud, gerne lidt let, og så får man sådan en helt flot, charmerende bunke hud der, og det her begynder at komme ind. Det er altid en lille smule nemmere, end når man har været i bad, fordi så kan man gøre det bare sådan lidt let og hurtigt. Så jeg arbejder lige på det her i nogle minutter, og så viser jeg, hvordan det ser ud bagefter. Godt, så nu har jeg fået fjernet det meste her. Jeg brugte hudhøvlen der, og så en fil bagefter. Det kan jo være hvilken som helst slags, jeg kan godt lide, den er lidt rund. Sådan at de der kanter, der kan komme, og som der kommer endnu mere af, hvis man gør det med helt tørre hænder, de bliver glattet lidt ud. Så nu ser det sådan her ud. Man får sådan en helt charmerende bunke her, som man skal huske at fjerne, før kæresten bliver sur. Og så bliver hånden ellers lidt glat. Jeg fjerner fra 3 primære steder. Her, især de her 2 grundet snatch, midt på hånden fra gymnastics, og så ude på spidsen her. Den der på lillefingeren, det er også fra snatches sikkert. Den her, den mangler en lille smule arbejde, men der var også lidt for meget hud. Kan se, der mangler steder at fjerne en lille smule der. Og så bliver den ellers køreklar til i morgen. Så sådan ser det ud. Bagefter så bruger jeg til en eller anden form for creme. Hvis man har huller, så er det ikke så fedt med sådan noget med hvad skal man sige, noget mentol noget i. Det sviger en lille smule. Men kæresten ved helt sikkert, hvilke creme man kan bruge, som er bløde og gode og alt muligt. Men sådan er det. Sådan passer jeg mine hænder, så jeg kan træne med høj volumen og blive ved med at blive sundere og stærkere. Så tak for nu.